Hej og velkommen til den her nye kanal her, som jeg har lavet. Jeg vil lige fortælle, hvad jeg laver på den. Jeg laver blandt andet gameplays, vlogs, random gaming og PvP. PvP i Minecraft. Der er et eller andet galt. Det, som jeg er rigtig glad for at lave, det er at lave 3D animationer som det her. Jeg har lavet her. Det der I kan se. Den har jeg lavet. Jeg kan lave det til jer helt gratis, helt frit. Hvis I bare skriver ned i kommentaren. Hvis I skriver jeres Skype-navn, så skal jeg nok få lavet sådan en her til jer. Men det er ikke alle. Det er nok lige de første 5, der er heldige eller sådan noget. Hvis der nu kommer mange. Men ellers får jeg det bare lavet, hvis der ikke er særlig mange, der har skrevet ned i kommentaren. Jeg kan lave det her helt gratis. Helt free. Og så det eneste I skal gøre for at få den her ting, det er at sige, hvordan han skal se ud i ansigtet, altså hvad han skal gøre. Altså bare vinke, eller hvad han skal. Om der skal være tekst på. Og så, skinnet, det skal I sende til mig, når I bliver venner med mig på Skype. I skriver nede i kommentaren, hvad I hedder på Skype. Så skal jeg nok, så skal jeg nok spørge jer som ven. Mit Skype-navn, det er nuno.thomsen. I kan jo bare ansøge mig, hvis det er. Det må I meget gerne. Ja, så jeg kan lave sådan en til jer, hvis I bare skriver ned i kommentaren, hvordan han skal se ud i ansigtet. I sender skinnet til mig på Skype. Og om der skal være tekst. Og men han kan kun stå på sådan noget græs her, som de her to, de står på. Det er til min PvP-serie, så ved I lidt det. Ja, vi ses.